bog over Tyskland også, og alle de andre lande, et bordatlas med autocamper holdepladser. Og det er en rigtig god idé at køre ind sådan nogle af de steder. Det holder man med at sikre, og holder sammen med andre autocamper, og det er tit nogle kønsteder også. Og det er jo sådan med sådan en autocamper, at I må holde 8 timer og overnat over hele Europa, og holde hvil. Sådan er de steder, hvor der er specielle regler, hvor der står skiltet med det. Og det er sådan noget som ude på Rømø, der må man ikke overnatte over, fordi så vil alle tyskerne nok holde derovre. Og ude på den yderste parkeringsplads ude i Blåvand, det må man så heller ikke. Men ellers må du holde hen ad en lille stille vildevej eller sted, hvor du ikke holder til gene for nogen og overnat. Holde hvil op til 8 timer. Man må ikke sætte støttebenen ned og køre med kisten ud, så går man over og snakker om, at så camperer man. Og hvis det er, at man ikke vil holde de der steder, jamen så kan man enten gå ind på campingpladser, eller tage de der alternative overnatningssteder, som er i de der bøger, jeg har derinde. Og det er nogle rigtig gode pladser, som jeg anbefaler. Og der står adresserne på, som man har sin GPS med, så kan man trykke adressen ind der selvfølgelig, og koordinaterne står der også. Og der er nogle steder, der er knap så gode af de der steder, og det er der, hvor der står sådan et autohof. Det er sådan nogle steder, hvor lastbilerne de kører ind. Der er lige en ting, vi skal se, inden vi går ind i autocamperen. Det er, hvor man kører reserven ned. Og det er herinde. Jeg ser, at jeg kan få min hånd ind. Det er helt deroppe. Der kan man sætte den der adapterstykke på, og så køre reserveolie ned. Der er selvfølgelig sådan et lapsæt med, men det vil ikke anbefale, at man bruger. Jeg vil hellere anbefale, at man skifter hjulet og tager reserveolie sætter på, og dumkraften var ind under venstre forsæde. Det prøver vi at gå ind for at kigge. Ja, så kommer vi ind i autocamperen. Og der er 2 pilotsteder her, der er drejebare, så man kan dreje rundt. Så skal man lige passe på, når man drejer her. Den ikke går imod om ved bordet, så kan man lige køre lidt frem og så tilbage igen. Og den til at dreje stolen med, den ser hernede. Det er det håndtag her. Jeg får den til at dreje med. Så kan det justeres i højde. Det kan de begge to. Der er 2 justerknapper. Og hvis det er koldt, så skal den lige forvarmes. Så skal man, sådan en tråd, der lige kommer frem hernede til højre. Og så skal man lige vente til den går ud. Og så kan man starte. Og der er sådan en lille bordcomputer herinde, som man kan trykke om her. Så kan man se, hvor langt man kan køre på literen, hvor langt man kan køre på tanken tilbage, og nulstille triptælleren. Og her var det, at den måtte ikke komme under 20, når man kørte ned ad bakkerne. Og over 40. Ja, man må ikke køre over 40, når man går ned ad bakkerne. Og under 20, når man kører op ad bakkerne. Og fartpiloten, ja. Og når man går i seng indvendigt fra, så kan man låse fordørene her og låse op og havariblink. Og der er 2 udtag til strøm. Hvis man ikke har en adapter til sin mobiltelefon, så kan man, hvis man ringer en uge i forvejen, for 250 kroner leje en omformer, man kan sætte i her til 220 volt til og lade sin laptop op med. Så er det klogt at kun lade op, når man kører med bilen. Og når man går fra autocamperen af, så er det en god idé at tage fronten af radioen. Det gør man ved at trykke herover, og så putte det i den her lille æske, så tage den med i sin taske eller gemme den væk. Og der er handskerum, der også kan aflåse sig med startnøglen. Og herover har vi varmt og koldt. Og hvis man kører dem, og det er varmt, og man skal have den til at køle, så skal man over på blå, og så tænder man blæseren, og så tænder der, så lyser den gul, og så køler den, og så justerer man på blæseren her, hvor meget den skal køle. Og herover så er der frisk luft ind udefra, og kommer man til at holde i kø i eltunnelen, så skal den derover. Så har det recirkulation. Og det her, det er hvor luften skal hen af, og stiller man den herover, skruer over til højre, så kommer man både ned til benene og op på forruden. Og den skal løftes op, den skal i bakgear. Kraven her. Det kan man så fint gå om her. Man kan forresten også justere rettet. Hvis man skal om bag i, så kan man skubbe den ned, låse den fast, skubbe håndtaget frem,
så er der lidt mere plads til at komme om. Så kan man fint sætte her. Og hernede bag væggen her om på den her side, der ser ildslukkeren ned. Og bordet, det kan gøres bredere. Der er skrue herinde under, man kan løsne. Så kan man trække bordpladen ud, og så løfte den op og skubbe den tilbage igen. Så kan man nå bordet herovre fra også. Ind her, og så løfter man op, og så kan man køre ind og spænde skruen. Og heroppe er der en forbindelseskasse. En Falck SOS kasse. Og mappen her, den bliver nødt til at stå op for den her lem, der kan lukkes. Og her på første side, der kommer indregistreringspapirerne til at sætte på den første side her. Og SOS og det grønne kort. Og der er lige sådan en, at man skal lige huske at tænke på højden. Og man skal tage hensyn til hinanden, hvis man er 4 i autocamperen, for så er der ikke så meget plads. Man skal bruge sin almindelig sund fornuft, inden man kører, går en tur rundt om bilen, og man har fået støttebenene kørt op, taglemmene lukket, alle vinduerne lukket, og for alle tingene tøjret herinde i autocamperen, så det ikke er noget, der vælter ned. Man skal passe på, når man åbner lemmene her, eller lågene, og særligt over ved køkkenet. Fordi hvis der er noget, der er væltet henne, og det falder ned på bordet og laver et mærket bordplade, jamen så hæfter man for en bordplade. Så derfor så har vi sådan en checklist her, og der skriver vi her, om det er hak i bordpladen eller spisebordspladen, køkkenbord eller spisebordpladen, før man kører, ja eller nej. Nu. Og her er autocamperen mærket op med højre side og venstre side, og forenden og bagenden, hvor det har sådan en nummer. Og er der en skræmme, jamen så påfører vi det herop, og ligesom hvis der er en bule, så laver vi mærker herop, så vi kan se det. Så inden I kører med autocamperen, så er det en god idé sammen med os, og lige gå den igennem, inden I kører. Hvis der er nogle skrammer og sådan ting, så er det rart, at vi lige bliver enige om, hvad det er, og få det skrevet på kontrakten. Og den her, den ligger i vognen, og den må I gerne lade ligge i vognen. Og der ligger en kopi inde hos os ved lejekontrakten. Og det her ting her, det er sådan en ting, vi tjekker af, inden I får den. Så vi sørger for, at den er tanket op, og olie og vand er kontrolleret, og lufttryk. Og lyset er efterset, og der ikke er noget oliespild. Vi prøver en tur i den også. Vi sørger for, at der er klosetvæske og køleskabet tændt. Og det her er en checklist for det indvendige. Vi tjekker af, at køleskabet, det var et fjernsyn, jeg tænkte på, at det også virker, og DVD'en. Og hvis det er, I observerer nogle ting, der I fik vognen, der var i stykker, eller gik i stykker, eller nogle gode idéer eller forbedringer, så er vi altid åbne over for nye gode idéer. Så må I gerne skrive det på her. Eller lad det ligge i vognen, op foran enten handskerummet eller herinde. Men det var den her, vi var ved at kigge på, og der er de forskellige instruktioner. Der er over køleskabet, over tv'et, over varmesystemet, over pumpen, over det elektroniske panel, markisen, taglemmene, fjernsynet og toilettet. Og det her, det var Fiat-bogen. Det er servicebogen, og den her over med autocamperen på, den hvor værkstederne de ligger henad. Og så er der et kamera her. En engangskamera. Nu har de fleste jo i dag kamera i deres telefoner. Ellers er der et engangskamera her med blitz. Hvis det er, I er udsat for et uheld, så tager aldrig skylden på jer. Men i stedet for at åbne skadesanmeldelse der, og få den udfyldt omhyggeligt, og få beskrevet, hvordan uheldet er sket, og hvor meget der er skadet på den anden bil, og altid at få tilkaldt politiet og få optaget politirapport, og så tage billeder af, hvordan bilerne står i forhold til hinanden, og hvor meget den anden køretøj er beskadiget. For samtidig så har vi fået regning på mere end det, der rent faktisk er sket. Og det her store bordlatglas,
Og den tyk her, den er over Tyskland. Hvis vi tager noget, vi kender her, så har vi Flensborg her, og alle de her røde stjerner, det er autocamper holdpladser. Og der er rigtig mange. Og her har man så beskrevet, hvordan de er. Hvor mange autocamper der er plads til. Om de koster noget. Nogle steder der står kostenlås. Jamen så koster det ikke noget. Og der er nogle steder, hvor det koster en lille smule. Og der er nogle steder også, hvis det står, hvis du spiser inde på deres gastværsthus, så koster det ikke noget at overnatte der. Og der er nogle steder, du kan få strøm også og tømme toilet. Men det står alt sammen beskrevet ud af sådan nogle symboler, så det finder man hurtigt ud af at finde ud af. Og den her, den er over alle de andre lande. Frankrig, Holland, Belgien, Italien. Det er Frankrig, vi har her. Så der er en masse steder. Og så er jeg medlem af Dansk Autocamperforening, og den her, den er så over Danmark, Finland, Island, Norge og Sverige. Og der er også rigtig mange flotte steder, der ligger ved en elv eller sådan nogle ting. Og herom foran, det er så steder i Danmark. Og der er med landkort også, hvor der er de der steder er påtegnet ved de der autocamperpladser. Så er noget her Quickstop også. Det er sådan, at campingpladserne, de vil jo lige også godt have autocamperne ind på deres pladser. Så de har lavet noget fra kl. 20 til kl. 10. Hvis man kommer efter kl. 20 om aftenen, og så er ude igen næste dag kl. 10, så betaler man kun 110 kroner. Og så må man bruge alle de faciliteter, der er på campingpladserne. Og der er alle de her campingpladser, der er inde under det system. Så kan du få vand på, tømme toilet og spildevandstank og få strøm. Alt sammen kun for 110 kroner. Det er da billigt. Og hvis man vil se, hvordan campingpladserne de er, så er de sådan lidt mere beskrevet i den her bog her. Der var noget på Asien og en instruktionsbog på tysk. Det skal altså sådan lige ligge lidt specielt her, for det kan være henne. Sådan. Så er der et fjernsyn her jo, og der ligger fjernbetjeningen heroppe. Og der har været på gang, hvor jeg kunne få fjernsyn til at virke. Jeg har så fundet ud af, at der er en kontakt heroppe under. Hvis den er slukket, så er der ikke lys i den blå der. Så tænder man fjernsyn ved at trykke på den røde. Og skal man indstille fjernsynet, så skal man trykke på menuknappen. Jeg skal lige have den frem. Sådan. Så trykker man på menu, og så skal man sige OK der for automatsøgning. Hvis man skal se DVD, så skal man trykke på den knap der, der starter med S. S-O-U-R-C-I. Og så skal man trykke sig derned, hvor der står DVD. Og så sige OK. Og så kan man putte DVD'en i herom i siden. Og da den skal aflæse, skal den her vej ud. Og skriften skal den anden vej ud. Så det er jo meget fint. Så slukker vi igen. Gik der nogen på fjernsynet. Der er der rum heroppe også. Og der er rum til kort og sådan nogle ting. Hele vejen rundt herude. Og herover. Og skab her. Så har vi herover op til højre har vi rørebryderen. Det slukker vi for det hele. Det er en god idé at gøre det, når man går fra autocamperne af. Dermed kører køleskabet og vandvarmeren stadigvæk. Og så kan man, det her det viser sådan en campingkasse og batteri. Altså batteri og sådan en autocamperkasse indeni. Så trykker man her, så kan man se, hvor meget strøm der er på forbrugsbatteriet. Og den bliver så helt op nu her. På den her skala på 100%. Og det her det er så startbatteriet. Og den er 90% strøm på. Og så er der sådan et drikkeglas med sådan nogle bølger på. Det kan man se, hvor meget vand man har i vandtanken. Og den er altså kvartfuld med vand. Og herover det er til at tænde udendørslyset. Og jeg har ikke tændt den om natten uden noget
unødvendigt, fordi så bruger man bare strømmen til ingen verdensnyt. Og det er for at tænde for pumpen. Og den kan man høre, nu kører den tryk på. Og den stopper så, og hvis den ikke gør det, så er det højst sandsynligt, for der ikke er mere vand. Og så skal man slukke for pumpen. Og her kan man se, at der er til slut 220 volt. Og her er så noget fluenet. Og der er et ekstra klap, man kan klappe op ved bordet. Og hernede har vi styring til strømmen. Sikringerne det ind under låget der. Og pengeboksen. Og hvis der er, at man vil have varme ned i spildevandstanken, så skal man åbne for det spjæld, der er nede i gulvet hernede. Så kommer armen den her vej op, efter det har været igennem spildevandstanken. Og når man skal ræge op her, så skal det her ekstra tillægsstykke sættes på. Andet som hvis man kun vil ræge op til en. Hvis man vil ræge op til halvanden eller 2 personer, så, jeg mener et voksen og et barn selvfølgelig, så skal det her stykke sættes på. Den her over skal fjernes. Eller trækkes ud. Det er sat fast med velcro. Og bordet skal afmonteres fra væggen. Og trykkes herover. Og få bordbenet ind under. Og herover var der den her hane, der sidder hernede til at tage vandet af. Og så skal bordet sættes ned. Det her tillægsstykke her, det må vi hellere køre ud. Og så skal vi fordele hynderne. Og den skrå her, den skal vi have over væggen. Den er sådan en skrå, den ligesom virker som en pude. Så skal vi have den i hul her. Den her er også lidt skrå. Den skal vi herovre. Der har vi den. Det er vist lidt stramt at få hende af. Så er der en seng her. Hvor min sko var ingen, for ellers vil jeg sige, at de skulle tages af. Og her kan det lange personer godt ligge. Det kan også godt ligge 2 siden af hinanden. Så det kan fint lade sig gøre. Jeg nok have en opførst. Så er jeg lige så elegant henover her. Så kan vi komme videre. Så har vi styringen til varmen. Den har vi her. Og hvis den står der, det er sådan en kant man kan dreje på det her. Hvis den står der på 0, så er den slukket. Og hvis man kører om sommeren, så kan man dreje den derop til, for der står 40 grader. Så tænder så en grøn lys ind i den nu. Det betyder, at den er tændt. Lyser den gul, så er det fordi, den er ved at varme vandet op. Det vil sige, at hvis der er 2, der skal tilbage, så skal man vente med nummer 2
og tilbage, indtil den gule lampe er gået ud. Så er det igen 10-12 liter varmt vand. Og så tager man bag på den måde i en autocamper, man gør sig våd og vasker sig, og så skyller sig af. Og sætter man det op til 60 grader, så har man lidt mere vand, så kan man supplere med lidt mere koldt vand, og skal man vaske op, så er der også klogt at sætte den derop. Og der, hvor den står ved flammen der, det er hvis der er, at man skal have varme på den, og der ikke er vand i den. For det er der kombineret, den varmer både vandet op og bussen op. Så nu lyser den rød. Nu er jeg så drejet så meget med den, så nu vil jeg ikke rigtig være med til det mere. Og så går man bare op på 0 igen. Hvis I skulle udsat for det, så sæt den op på 0. Så kontrollerer at der er gas nok og strøm nok. Og så resetter den sig, og så drejer ned igen. Så nu er den tændt. Altså lyser den grøn, er den tændt. Lyser den gul, er den gået ud. Lyser den rød, er den gået ud. Lyser den gul, er fordi den er ved at varme vandet op. Og så temperaturen inde i bussen, det justerer man på skalaen her. Og det passer sådan mellem 2 og 3. Og her er 220 volt, når det er på udvendigt fra. Når man kommer efter bussen, efter autocamperen, så må I gerne lige gå ind og kontrollere, at autocamperen er ren. Hvis man har nogle klager over rengøring, skal man gøre det, inden man kører fra os af. Så kan vi lige nå at få det ordnet, hvis det er. Og I er også velkommen til lige at kontrollere, at alt servicen er her. Og det her, det er en 4-personers, og så er det service til 6 personer. Der er altid til 2 mere. Og hvis man er i tvivl om, hvor meget det skal være, pas altid på, når man åbner. Så er der så også sådan en indholdningsliste inde, så man kan se, hvor meget det skal være. Og de her nye kopper her, jeg købt, de passer ud i holderen ude foran. Hvis man skal have kaffe, når man kører. Og det kaffe i sådan en autocamper, det gør man ved at bruge kelen lige til at varme vandet op. Og så er der en trakt, det passer ned i termokanden, så kan man lige stille stå og lige hælde det ned. Og når man skal tænde for gasblussen, så drejer man om på flammemærket og trykker ind på den, og så er der en tænder, man lige kan holde inde. Så holder knappen inde en minut, eller halv minut, så kan man slippe den. Det er sådan med alt gassen, det er sikret sådan, det ikke kan slippe gas ud nogen steder, uden det også brænder. Der er sådan nogle små følere, og de skal være varme først. Og skruer man ned herover. Og pas på ikke, hvis der sollys kommer ind, så kan det være svært at se, at den brænder. Og så hvis man så slår pladen ned her, så springer den, og så har man gas overalt. Når man står og vasker op her, eller skal til at vaske op, så pas på ikke at få noget mageaffald ned i køkkenhåndvasken. For det kan få stoppet rørsystemet, for det er jo ikke så store rør i sådan en autocamper. Så hvis man har noget fedtstof, og noget sovs og noget ting og sager, så skal man gå hen på grovkøkken og få det skyllet af. Og hvis det er, at man har noget stegefedt, så skal man tørre det af med noget køkkenrulle. Fordi man må ikke få mageaffald ned i spildevandstanken, så kan det give store lugtegener ind i autocamperen. Her har man fluegardin, og her har man mørklægningsgardin, der er det alle vinduerne. Og når man skal benytte toilettet, så åbner man for håndtaget her, skubber det der frem, og så skyller man herover på den blå der. Og den herover, der vil så også lyse. Og hvis den ikke gør det, så kig altid, for en sikkerheds skyld, kig altid ned i toilettet, ned i kassetten, og 1000 cm før, som vi snakkede om, det kommer op, så lukker man og tømmer den. Og her er til toiletsagen, det kommer slangen ned. Når man skal bruge, hvis man skal bruge bruseren, så skal man lige passe på ikke at putte nogle ting ind, det forhindrer bruseslangen i. Det kommer op til holderen. Varmt og koldt vand. Og en tavle, man kan åbne, for man kan få dampen ud. Og jeg har monteret nogle kroge her til at have sin håndklæde til at hænge på, både her og derovre. Og inden man kører, skal man sikre sig, at den her den er lukket fast. Og på holderen herovre, der er sådan en gummistop, man sætter om. Oppe i taget her, der har vi også en tagventil. Og den skal være åben, og så kan man tænde her. Her.
puster den. Hvis det er varmt hen, så kan man sætte den til at suge. Og det kræver selvfølgelig, at ventilen er åben. Køleskabet. Det står nu på A for automatik. Og herover bestemmer man, hvor meget den skal køle. Ved at trykke her. Der kan man fylde den der rubrik op her. Og man kan også, hvis man har den til at køre på gas, så kan man trykke på gas. Det kan man godt have den til at køre på, når man kører. Jeg vil næsten anbefale, at man sætter den her på automatik, så vælger den selv, så prioriterer den selv. Hvis der er 12 volt, når man kører, så går den over på det. Det kan den kun, når den kører. Og hvis der er 220 volt, så prioriterer den det som prioritet nummer 1. Og hvis det hverken er 12 volt eller 220 volt, går den automatisk over på gas. Og tænd og sluk herovre. Så tænd den ved at trykke der, og så tryk på automatik. Og her er den 2 rum ned til sko, og her kan man lukke for gassen. Der er nogle haner der, 4 stykker. Og der er rum mere ned her. Og klædeskabet det er herinde. Det kan man se herfra også. Der er bøjlerne. Og der kan man bestemme også, hvor varme man vil hen i sengen derovre. Der er sådan en her, man kan lægge ned i midten, hvis man har en stor dobbeltseng. Så er det en stor seng. Og der er så elevationssenge, man kan slå hovedgearet op på begge enkeltsengene. Der er en stor taglampe, og der er LED-lamper. Man kan komme ind her. Der er faktisk et lille skjulrum herovre. Et ret stort rum. Og der kan man justere for varmen herovre. Meget varme her i sengen herom. Det kan godt ske, at man skal lukke. Det er ikke for varmt heromme i soveafdelingen. Der er 2 store skuffer. Og til alle de der ventiler rundt i autocamperen kan man jo selv bestemme, hvor man vil have varmen, hvor man vil have det varmest henad. Ved at åbne og lukke for dem. Og så er der et gardin her til at rulle for. Jeg tror, hvis vi er ved at være igennem det, det er jo sådan, at hvis det er vejret nu ikke er godt, så kan I jo tænde fjernsynet, og så kan I se, hvor vejret det er godt henad. Og så kan I køre efter solen, hvor det er godt vejr. Jeg vil håbe, I får en rigtig god ferie. Pas godt på autocamperen, pas godt på jer selv, og rigtig god ferie.